Socialrådgiveren har indkaldt til netværksmøde i forbindelse med Marks sag. Mødet er et led i den børnefaglige undersøgelse, og udover Marks forældre er også en pædagog fra Marks klub og Marks klasselærer, der oprindeligt har underrettet kommunen, til stede. Og så sagde Pernille, under mødet ser vi klasselæreren lave en parallelbedømmelse af Mark. Socialrådgiveren sammenligner lærerens og pædagogens vurdering af Marks trivsel med forældrenes vurdering, og søger derigennem at få en dialog i gang med forældrene om skolens bekymring for Mark. Hej alle sammen, tak fordi I kunne komme. Jeg har valgt at afholde det her netværksmøde, og jeg har faktisk valgt at invitere jer med, efter vi har snakket om det, mig og John og Vivi, i forhold til, at der jo ligger nogle forskellige forståelser af, både hvordan I oplever, at Mark har det, men også har jeg haft sådan en fornemmelse af noget omkring i virkeligheden, hvordan I samarbejder omkring Mark. Og så har jeg jo inviteret dig, Pernille, med, som er Marks lærer, og så bad I faktisk om, at Basak deltog også, fordi at du kender Mark rigtig godt. Ja. Hvorfor bruger man FIT på et netværksmøde? Det gør man jo i bund og grund, fordi at de her parallelbedømmelser kan være med til at give en forståelse omkring de bekymringer, der er i forhold til barnet. Kan jeg få det til at prøve lige at markere her? En parallelbedømmelse hos en professionel er jo ikke nødvendigvis en, der vægter hverken højere eller lavere end en parallelbedømmelse fra forældre eller barnets egen bedømmelse, fordi bedømmelserne eller scoringerne er jo altid lavet i en eller anden kontekst. Så man kan sige, pointen er jo altid, at det omhandler relationen i forhold til barnet og forståelsen og kendskabet til barnet, der kvalificerer til dels den scoring, vil jeg mene. Han virker meget træt og uoplagt, og det kan være svært helt at... Når man sidder i et netværksmøde, så er det jo en kvalitet at bruge FIT i forhold til at få de parter, som er omkring Mark, til at fitte på deres forståelse, altså i en ORS, af hans trivsel. Han er ikke en dreng, der er i god trivsel og læring, sådan som jeg ser det. Og det bliver jo enormt, hvad kan man sige, sammenligneligt med, når nogen forældrene er parallelbedømt eller lignende, fordi det simpelthen er i samme skema, de sætter de her scoringer. Så man kan næsten sidestille forskellen på point og snakke om det. Det, som jeg bare lige får lyst til at vise jer, sådan, så I kan se, hvad det er, jeg sidder her og taster ind i mit apparat, det er den sorte og den orange heroppe, det er jo jer. Og jeg kan se, at I faktisk fortsat ligger rigtig højt. Og den lille og grønne, tror jeg det er, det er simpelthen jeres markeringer fra nu, som er en fortælling af, at I ser Marks trivsel på en markant anderledes måde, end Vivi og John gør. Nogle af ORS-scoringerne er for at kunne snakke om dem i det dialogiske på det indeværende møde, og nogle af dem er for at kunne vende tilbage og sige, har vi faktisk set en udvikling? Er der noget her i forhold til, at de ligesom har fortalt nogle flere episoder, nogle forståelser af Mark, som får jer til at måske se tingene på en lidt anden måde, eller have en anden forståelse af skolens vurdering? Det gør mig rigtig ked af det. Altså hvis man har en sag som Marks, hvor der jo er uenighed i forhold til forståelsen af den bekymring, der er omkring ham, så jo flere parallelbedømmelser der er, jo bedre, fordi så kan man få snakket om, hvor er de forskellige, de vurderinger, og hvor er de ens? Og trækker sig for fællesskaberne. Jeg har lidt... Så man kan sige nogle gange, så i stedet for, at forældrene sidder og er frustreret og oplever skolen, misforstår dem fuldstændig, eller skolen siger, men I tager jo ikke ansvar for det her, så kan man måske bruge parallelbedømmelserne til at sige, men der er nogle steder, hvor vi er enige, så har vi et udgangspunkt. Altså jeg tænker, vi har brug for lige at måske også snakke om, hvordan vi gør det, altså hvordan vi bedst kan snakke med hinanden, fordi jeg oplever lidt også nogle gange, at vi går hver vores vej, men vi er jo enige om, at vi skal have hjulpet Mark, og Mark skal have det bedre, ikke? Altså simpelthen vigtigt for Marks skolegang, at vi finder ud af sammen, og kunne samarbejde og kunne kommunikere med hinanden, fordi det er simpelthen den måde, vi får hjulpet ham på. Altså på den måde er netværksmødet i sin størrelse enormt kompleks, og at indføre FIT i det, af min erfaring, ikke gør det mindre komplekst. Altså der er det ikke en metode, der går ind og understøtter, at du sikrer det gode netværksmøde, men det kan gå ind og få de informationer, du får fra netværksrepræsentanterne, altså de fagpersoner, der er omkring barnet, deres input ind i det sagsarbejde, du laver med familien, kan have en anden form, og det kan tjene et godt formål, ikke? Men det understøtter ikke nødvendigvis, at det bliver lettere at afholde netværksmøde. Det kan det gøre, hvis du er super skarp, men behøver det ikke nødvendigvis at have den betydning.